Hej. Hvis I kunne høre det, så var der en, der hed Thor. Ja. Og han er ikke rigtig klog. Vi er startet, og han er så, og han, okay, ja, og ham der Thor der, ham der så lige sang, ja, ham Thor der. Han er Thor, han er sådan lidt handicappet. Sådan. Og så er der en, der hedder Nailin. Han er ikke så god til at holde mund, så han skal prøve at holde mund i 2 minutter. Og det er så ham, og det er... Okay, hold det fast med det her. Jeg går ikke med. For det første, jeg går ikke med paryk. Det er altså ham der var lidt handicappet i det. Han er også skilløjet. Og så ja, det siger jeg også med den. Nå. Og så vil jeg ja, jeg er stenet til Tetris, og jeg døde i grin. Ja. Ja, det siger jeg sagt med os. Hvad fanden? Nej, det må jeg. Og Nailin, han har sådan noget langt pjusket hår, og han er mega lille her. Og han er fregner i hovedet, og har briller, og har bedstefærbriller, og totalt over mega bøjle.